jeg bakker selvfølgelig op om de offentlige ansatte. Jeg synes, at de har ret til at få en ordentlig forhandling igen, og at det er i en konflikt. Vi har nok omkring 300 mand herude, der har betalt pauser. Og det er jo fordi, den funktion, der er der, den kan de gå fra. Akkurat ligesom at være en sygehus. Uanset om man er portør, der er nødvendigt, at man flytter en person fra A til B, så kan man jo sige nu, jamen de kan komme ned i operationsstuen nu, fordi at de har pauser nu, så er nødt til at vente 20 minutter. Sådan virker det her, og det skal selvfølgelig heller ikke gøre der. Og det er jo der, de er for, at de fra en start af at få betalt pauser. Det er fordi, det er en bedst løsning. Mm. Og det er nødvendigt. Og så holder man pause, når der er tid til. Det er bare svært som regeringsduelige ting, at man skal placere sig rigtigt. Det er problematisk. Jeg ved godt, det er rigtig svært for dem. Ja, men man kunne lade være med at tænke ved, hvis nu er det jo sådan, at det socialdemokrater, de har stemt nej til lockout i kommunens landsforening. Og så lader manden sætte med det lort. Det er højvært smart. Hun har bare vundet så meget ved at gøre. Jeg tror bare, de kan. Det kan de. I forhold til, ja, men samarbejde fremadrettet. Ja, men det er stadigvæk tankeværende, Jørgen, at alle fem socialdemokrater, de stemmer det samme. Den danske model bygger på, at man laver aftaler mellem arbejdsmarkedsparter, og det er ikke politikerne.